På vegne af Røde Kors i Danmark vil jeg meget gerne have lov til at sige tak til DFDS og til alle de kunder, som indirekte har været med til at støtte det fantastiske samarbejde, vi har om at hjælpe mennesker i nød ude i verden. Vi har i dag fået en check fra DFDS på 225.000 kroner. De penge kan være med til at gøre en kæmpe forskel for flygtninge i Jordan, hvor vi i sidste måned måtte skære ned på hjælpen. Nu kan vi reducere den nedskæring og sørge for, at der er flere mennesker, der får noget hjælp. Det samarbejde, vi har haft, er unikt, fordi det kombinerer de evner, som DFDS og jeres fantastiske medarbejdere har til at arrangere rejser og ture med det at give til et godt formål. I fællesskab er vi med til at gøre en forskel i verden.